Jeg havde bare med til. Så to fædre, de tog lige en 500 kroner, og smed i en af så en af de små, de pakkede sådan 500 kroner, yeah. Og så kunne I fandme tro, de stod, de kom afsted. Jeg vil sige, min mor, hun havde simpelthen gemt dem. Så svært, at vi kunne ikke finde dem alle sammen. Så det må komme som overraskelse sådan i løbet af foråret. Ja. Det er jo altså ret godt klart, hva'? Ja. Det var også lidt sådan, at den bare lå bag grinden, så lå den bag grinden under nogle blade. Så du må komme bare til.